Nu har vi nået ned til green hul 18. Jeg har lige slået ind med mit tredje slag, og så kan I se, at jeg har lavet et nedslagsmærke. Og vi opdager tit på banen, at vi har rigtig mange nedslagsmærker, for det bliver ikke rettet op. Også samtidig er, at hvordan du retter den op. Her vil jeg vise, hvordan man ikke retter et nedslagsmærke op. Det, som man ikke skal, det er at sætte pitchfork i og presse den op sådan her. Fordi som du kan se, der har jeg brudt græsset. Og så det er derfor, man må sige, ude på banen, der er mange brune pletter, fordi det er meget mere voldsomt end den her, fordi græsset nu, den er blevet skåret over. Og så nu vil jeg gerne vise, hvordan man retter et nedslagsmærke op rigtigt. Det er, at man sætter sin pitchfork i den bagerste ende af pitchmærket, trækker den mod sig selv, går ind på højre eller venstre side, trækker den ind, højre eller venstre side, trækker den ind, og til sidst tager man den forreste stykke. Som du ser her nu, den er meget pænt. Du har ikke ryddet rødderne over, og så banker man det ned. Og hvis du ikke vidste noget, så kan du ikke se det.